Jeg hedder Annika Halling. Jeg er 19 år gammel. Jeg er tømrerelev på EUC Sjælland i Næstved. Jeg har lige været i Grækenland på en lille ø, der hedder Hirsch, sammen med to andre drenge, der hedder Jesper og Alexander. Jeg fik rigtig meget fagligt at vide, og det var dejligt at blive sat på den her prøve. Og jeg arbejder også meget selvstændigt dernede. Altså, vi fik lov til at male og sammen lave en dør selv. Altså stemme ud til en dør. De har jo ikke bare det værktøj, vi har herhjemme, hvor man bare lige sætter nærmest en skruemaskine på, og så er det lavet. Altså, de står og laver det hele i hånden, og det fik vi lov til at prøve. Og det var fedt. Jeg hedder Pia Schmidt og er international koordinator her på EUC Sjælland. Og jeg har blandt andet ansvaret for at tilbyde vores elever at kunne komme til udlandet i løbet af deres uddannelse. Og det kan man gøre på forskellige måder. Man kan blandt andet komme afsted i den ordning, der hedder PIU, praktik i udlandet, hvor man er ansat ufaglært i en virksomhed, og det kan være i hele verden. Og så får man meriteret det som gældende som en del af sin praktiske uddannelse. Og det er selvfølgelig noget, vi sørger for på EUC Sjælland, men man skal selv være ret opsøgende i forhold til det netværk af virksomheder. Den anden ordning, det er, at vi har nogle Leonardo da Vinci-midler og også nogle Erasmus Plus-midler fra EU, som gør, at vi har muligheden for at kunne tilbyde vores elever, at de kan komme 3 uger afsted i Europa i en virksomhedsforlagt undervisning. Det er masser af selvtillid. Altså det der med, at komme ud til nogen, man aldrig har mødt før, og skal bo sammen med dem i næsten en måned. Altså, det er jo også bare fedt at komme ud og lære nogle andre at kende. Det giver jo også en hel del erfaring, altså med tømmerfader, selvom det måske ikke var det, vi lavede hele tiden. Men det gav jo alligevel det der selvtillidsboost, som i hvert fald jeg gik og manglede. Man skal tage fat i mig, hvis man gerne vil høre videre om ens mulighed. Da jeg havde været i Grækenland, der tænkte jeg bare, det er det her, jeg skal. Og det er det her, jeg vil uddannes som.